Nu. Okay. Nu. Mhm. 1, 2, 3 nu. Yay! Hej alle sammen. Velkommen til det her Speedo HC ting, Det er vi bare sygt gode til, mand. hvor jeg spiller med Marie. Hej. Mega fed. Har du så... Nu, Jeg du lige har op taget insane mode. Ja, fordi det er bedst. Okay, fedt. Jeg har 2 golden apples. Jeg fik 2 i et træ. Oh my god, hvor er det sygt, mand. Oh my god. Okay. Og hvis du mister liv i det her, så bliver du nødt til at bruge det for at få livene tilbage. Så Eller et golden apple, ja. Så lige det går til, så folk ikke bare lige kan brushes. skal jeg lave diamantsværd til os? Ja, bare lav diamanter til aspekt. Ja. Så tager jeg lige noget iron. Ja, du kan lige få en golden apple, hvis der er en af os, der bruger for det. Jeg laver også lige nogle bukser og sko til dig. Er diamond? Nej, ja, tak. Guld. Værsgo. Diamond swords. Måtte jeg få et diamond sword? Ja, du må gerne. Du kan lige få 2 sticks, hvis du skruer det til noget. Vil du have det, eller? Nej, jeg har fint det til dig. Nå, okay. Tak. Nice. Det her er sådan noget... Det er sådan noget mini speed, du kan se, hvor man har sådan meget man kan få meget hurtigere ting, så det er sådan nogle hurtige små games. Ja. 2 sekunder. Jeg muter lige min mikrofon. Nej, jeg tager den bare. Kan du lige holde mig i live? Jeg skal lige hen. Kan man lige herhen, okay? Jeg dækker mig lige hen. Prøv at, kan du lige se, jeg er her, okay? Jeg skal lige ud og sige noget. 2 sekunder. Nå, så er det kun mig tilbage. Hej. Hvad så? Hej, det er godt derude. Det håber jeg har. Godt, der skulle hele hylden ned, vi gør. For helvede. Jeg håber ikke, Nikolaj han bliver sur på os. Er jeg i live? Er du i live? Ja, vi er overhovedet i gang med at brænde hylden ned. Det er vi overhovedet ikke i gang med. Har du brændt det hele ned, eller hvad laver du? Jeg kan ikke noget. Okay. Det er bare lige fordi, jeg skal have pizza, og så skal jeg lige sige, hvad jeg skal på. Vi brænder overhovedet ikke hylden af. Hvad laver du nu? Jeg brænder hele hylden af. Slampy, hvad skal vi gøre? Hvad skal vi gøre, når du banker på vores dør? Lukke. Skal jeg komme? Hvad fanden? Du er noget dårligt sådan noget. Jeg er nødt til at spise mit guldæble. Du kan også bare blokke dig ind fra siden af. Det kunne jeg også godt gøre. Hjælp. Er der nogen? Der er en over vores hus. Kommer ned? Han kommer ned til dig, Han er fuld diamond, what the fuck? Okay, han er low, tag ham. Kom så. Jeg tak. Der er en efter mig lige nu. Nej, der er en. Han står og fælder træer, og han er langt væk fra det. Men der er til gengæld 3 den anden vej. Okay, han er fuld diamond, og jeg skadede ham ned til 5 HP. Hvad kalder du det udover PvP skills? Rigtig godt gået. Hvad siger det så, var? Undskyld for, hvis hendes mikrofon er lidt højere eller bedre end min eller sådan noget. Det er fordi jeg bare sådan... Ja, det er fordi jeg er lort. Ja. Sådan er det åbenbart bare. Men så må I jo skrue ned for jeres sounds i jeres tingling. Men håber I vil smide et like på det her tingling i det her spil. Eller skrive, hvis jeg skal spille noget mere af det. Eller er det crap. Eller jeg skal spille noget andet med Marie. Eller uden Marie. Helst med Marie. Fordi hun er cute. You're welcome. Men jeg tror vi spiller et game mere. Hey, du skal gå ind i netter. Hvor skal jeg gå ind i netter? Fordi det er sjovt. Hvor er nu gået hen? Okay, du er her. Der er en kanin lige foran dig. Pas på. Eller du har fået en bedste ven. Lige til venstre for dig. Jeg gav dig ellers et golden apple. Brugte du det?
Det bliver nødt til at bruge. Ellers havde jeg ikke noget liv. Det er godt. Så det var godt, jeg fik det til at starte med. Kan jeg ikke svare med? Ja. Tror du godt, jeg vil ud og smadre nogen? Jeg har Måske. selv, at jeg har beskyttelse på næsten alle mine dyr. Ja, det tror jeg godt. Jeg kan lige kigge, du er her, ja. Oh shit, der er ikke... Er der nogle blå ting her? Er der nogle blå ting? Okay, der er sådan en fuld iron armor. Okay, der kommer en der, men han har kun 5 HP. Eller sådan noget. Han har 5,5 HP, ham der er herhenne. Jeg tror han er golden apples. Nej, det har han ikke, men han er... Okay, ham her, han har lidt mere. Ham her kan du nok ikke slække. Han mister jo næsten ikke noget. Nej, nemlig. Hex, kappa. Okay, jeg tænker vi går ind og prøver en mere. Og så må vi så slukke. Eller slutte. Fordi jeg skal have pizza. Nej, jeg skal noget kage. Smid et like, hvis I vil have Marie med. Ja, jeg kigger. Ja. 1, 2, 3 nu. Ja, nu, yay. Det giver ingen mening, det har du sagt en gang. Okay, 1, 2, 3 nu. 3, 2, 1 nu, mener du? Nej, jeg mener 1, 2, 3 nu. Nej, det er jo bare en efterligning af Robin Samse. Fordi hvis du siger 1, 2, 3 nu, så er det jo ikke en efterligning, så det er jo bare noget, vi selv har fundet på. 1, 2, 3 go. Ja, det fungerer. Det er det nye mode. Ja. Det nye, alle siger, går rundt og siger. Ja, det er det ikke. Nu da. Men alligevel er det ikke. Jeg kommer ned nu. Jeg har næsten 2 stacks træ. Ej, det lød lidt dumt det der. Okay. Ej, det må du gerne lade være med. Fordi, okay. Nej, okay. Okay, hvad? Okay, du kan få... giv mig dine 2 diamond swords. Og en hakke. Okay, vent lige. Har du noget level? Ja. Hvor meget level har du? Hvor meget level har du? Hvor meget level har du? Jeg har 3 level. Okay, så put den her på din bog. Der kommer en over os nu, tror jeg. Ja, der er en over os. Okay. 2, det er okay godt. Mhm. Jeg bliver... Nice. Marie, luk af. Der kommer en mere. Jeg tror jeg. Jeg lov. Jeg skal have et gaffel. Der er en dernede. Hjælp. Jeg lov. Hallo, hjælp lige. Skal du ligesom hjælpe mig, din lille idiot? Rip, mand. Okay, vi tager lige sidst, fordi den tog eddermame ikke så meget tid. Rip, du skulle lige hjælpe mig, mand. Ja, jamen jeg var lovet. Det er også det, jeg sagde. Du skulle følge efter mig. Du følger aldrig med efter mig. Kan du finde mig? Kan du finde mig, så får du en 10. For hvad? En 10, hvis du kan finde mig. Nej, det gider jeg ikke. Du er der. Nej, det står her nede. 1, 2, 3, go! Ja. Det skal du jo sige i starten af videoen. Prøv. Nej, 1, 2, 3, go! Okay, jeg tager det her. Du går bare ned. Okay. Okay, jeg har en... Lad nu være med det. Nu starter videoen. Vi har jo startet. Hvad? Vi har en projection 3 og en projection 1. Tingeling. Vi har startet videoen. Okay, 1, 2, 3 nu. Vi startede for lang tid siden. Vi startede den første game, vi begyndte at spille. Så. Okay, 1, 2, 3 nu. Hold nu kæft. Nej. Jo. Nope. Jeg glæder det. Shut up. Jeg glæder det. Nej. Hvorfor? Fordi hvad? Vil du have diamanter? Ja, tak. Men jeg har kun projection, så vi kan ikke putte sharpness på, så skal vi hen og finde noget andet. Giv mig lige diamanter. Kan du lave nogle bukser til mig eller noget? Ja. Snart med sko. Jeg er in. Og lige kaste nogle ting til dig der. Ja, du kan få projection 3, fordi du gav mig diamanter. Så jeg er i den, tak. Cool. Så tager jeg lige nogle levels her. Kan du gå, vi venter med at gå op til samme tid, okay? For ellers spiller en, jeg sikkert bare flækket. Og det er ikke særlig sjovt. Hvis den ene døde, og den anden lever. Du dør altid. Det er dig, der bare venter, om den må dø.
Jeg dør aldrig.